Det første klip var 1 sekund, og man ser Marion bagfra. Og man ser så også, at hun går hen og tænder til brusebadet og tager sit tøj af, eller sin badekåbe. Og jeg vil mene, at det var en halvnær, fordi at man ser hende sådan bagfra, ikke? Og så cirka ned til skuldrene, lidt brysterne, skuldrene, ikke? Og det er også på en måde sådan lidt over the shoulder, fordi at man ser hende sådan lidt fra siden. Man ser hende sådan lidt fra siden. Ja, og ser hvad hun ser. Kameraet står stille og laver altså en panorering, når hun så går. Ja, det følger hende sådan ligesom, når hun går, kan man se her. Kan man se, hvis man kigger om på væggen i hvert fald. Ja, så kan man se, at hun går, og så laver den panorering. Yes. Og lyset, det er sådan koldt og hårdt, og sort og hvid. Det er nok ikke en overraskelse. Det er aften, men der er selvfølgelig lys på badeværelset, og så er det low-key, fordi nogle steder, så er der jo lyst, men nogle steder, så er der også en masse skygger, og så er der lidt mørkt. Ligesom herovre, der er der sådan skyggeagtigt, okay, mørkt. Lyden er temmelig reel på den måde, at man hører hendes fodtrin på badeværelset, og man hører let, at hun tager sit badekåbe af. Ja. Og overgangen fra det her klip til det her klip, det er kontinuitetsklipning, fordi man opdager ligesom ikke rigtigt, at der bliver klippet fra hendes fødder til, eller fra hendes hoved til hendes fødder. Det er ligesom bare sådan, overgang på en måde. Så er der det her klip, som var cirka 4 sekunder, hvor vi ser, at Marion lægger sit badekåbe på toilettet og træder op i brusebadet, hvorefter hun trækker forhænget for. Og det er sådan nær, fordi det er sådan nær på hendes fødder. Og så er det på en eller anden måde også lidt fugleperspektiv, fordi man kigger på en måde sådan ned på hendes fødder. Og kameraet det står stille igen, og laver en panorering af hendes fødder, når hun går op i badekarret. Kan man se. Her er det også koldt og hvidt lys og low-key, fordi her er der så også lyst og nogle steder skygger og lidt mørkere, som er eksempel skikkelsen bag forhænget. Og overgangen fra det her klip til det her klip er også kontinuitetsklipning. Lyden er stadig ret reel, og ligesom det forrige klip, dog hører vi kraftigt, når hun trækker forhænget for, som vi nok vil kalde en slags effektlyd. Ja. På det her klip, der det var sådan cirka halv sekund. Og her ser vi skikkelsen af Marion, som står bag forhænget og bøjer sig hurtigt ned. Og det er sådan cirka halvnær. Og der er ligesom fokus på selve forhænget, og man ser, at der er ikke lige så meget fokus på hende, fordi hun står ligesom om bagved. Og det er sådan en normal perspektiv, og man kan også tale for, at det ligesom er i profil, fordi at man ser hende sådan fra siden af her. Men det ved jeg ikke. Og kameraet det er stationært, fordi det bare står stille. Og så er der lyset, som er koldt og hvidt stadig. Og det er også stadig low-key omkring hendes skikkelse, som er lige der. Og det er også sådan lidt det er også det, der gør lidt uhyggeligt. Lyden er meget dæmpet i det her klip. Det eneste, man kan høre, det er lidt rusken i forhænget, når man bøjer sig ned. Overgang fra det andet klip til det her klip er også kontinuitetsklipning. Og det her klip, det var den cirka 10 sekunder. Og her ser vi så Marion åbne en pakke, som lyder lidt som noget plastik, og vi går ud fra, at det er en form for sæbe eller noget andet. Og hun tænder sig i brusehovedet, og står med vand i hovedet i cirka 5 sekunder.
og det er sådan cirka halvnær. Ja, og det er en normal perspektiv, og så er det filmet sådan lige på hendes ansigt, faktisk, som om vi står lige overfor hende. Ja, og kameraet det er også bare stationært stille. Og her er det også low-key, og vi ser skyggen af hende her i baggrunden på fliserne, eller hvad nu kalder det. Og det er så også koldt og hvidt lys. Ja. Og lyden er høj i det her klip, og man hører tydeligt, når sæben bliver åbnet, og vi hører tydeligt, når vandet bliver tændt. Ja, og overgangen fra det her klip til det her klip, det er også kontinuitetsklipning. Og det her klip, det var cirka 1,5 sekund, og kameraet skifter over bruserhovedet, og vi ser det nedefra, som om vi selv står under det. Ja, og det er sådan nær-agtigt på bruserhovedet. Og det er på frøperspektiv, men som om, at vi står sådan nedenunder der og kigger op på det. Men man kan også sige, at det ligesom var et point of view fra Marion, som om, at det er hende, der står og kigger op på brugshovedet. Ja, og der er ligesom fokus på bruseren og strålerne. Der er ikke så meget fokus på det her om sådan. Så man kunne også godt snakke for, at det var i tele. Ja, og kameraet det er også bare stationært. Her er det også low-key, og der er skygge af bruseren lige her. Ja. Og hvilket også gør det lidt uhyggeligt, når man kan se alle de her skygger og sådan noget. Og lyden er stadig ret høj for vandet. Ja, og overgang fra det her klip til det her klip er også kontinuitetsklip. Det er ligesom bare som om, at det gør en smør. Ja. Ja. Bare sådan en naturlig klipning. Og det her klip, det var den cirka 3 sekunder. Og man ser Marion igen forfra og står der bruseren. Ligesom det tidligere klip. Bare som om de filmede lige hurtigere på brugshovedet og så tilbage til hende. Og det er også sådan cirka halvnær. Og det er normalt perspektiv, og det er filmet på lige på hendes hoved igen, som om vi står for hende. Ja. Så er det også low-key her, og vi ser så skyggen af hende i baggrunden igen. Ja. De har meget med det her skygger og sådan noget i Psycho. Ja, åbenbart. Fordi det er en gyser. Så psykologisk gys. Ja, så det er meget vigtigt, at det... Og man hører stadig det her brusende vand, som skal være ret højt, fordi det ligger sådan ligesom op til, at der også sker noget lige om lidt. Ja. Og overgangen er fra det der klip til det her klip, og også kontinuitetsklipning. Det er bare som om, de lige skifter vinkel på hende. Ja, det her klip, det var cirka 5 sekunder. Og man ser Marion fra siden stå i bruseren, laver nogle bevægelser. Hun vasker sig. Og det er cirka også halvnært. Det er lige klippet over hendes barm. Og det er sådan lidt i profil. Kan man sådan, ja, sådan lidt i profil, ikke så meget. Fordi man ser hende sådan ved siden af. Og her er det også low-key. Og der er også en skygge af hende på væggen der. Og det er så også det her kolde og hårde lys. Ja. Og man hører stadig det her brusende vand, som man også har gjort i alle de andre klip. Det er bare med til at gøre det hyggeligt. Og fra det her klipper til det her, der er det også kontinuitetsklipning. Ja. Og det skifter her, bare lige vinkel på hende. Og det her klip, det var cirka 7,5 sekund. Og hun vasker sig og drejer sig selv lidt rundt. Og ja. Og det er sådan, det er halvnært igen, og normalt perspektiv. Og der er sådan lidt, som om der er fokus på hende, og så er der det fokus udenom hende. Der er de der stråler, der ligesom sprøjter ind foran hende, men der er stadigvæk ligesom fokus på hende. Ja. Og her der er der ikke rigtig nogen skygger faktisk, hvilket skiller sig lidt ud for de andre. Så der kan vi godt kalde det lidt high-key, fordi der er det ligesom det samme lys over det hele. Ja, som om rummet er blevet lyst op. Ja, og der er det stadig, altså det er stadig lidt koldt og det her hårde lys. Og lyden er stadig det rindende vand. Ja. Jeps. Ja. Jo.